I dag skal vi til at spille Rocket League, og vi skal spille min selvdedikeret Rocket League Handicap udfordring. Reglerne er meget selvforklaret. Du må ikke engang bruge raketboosteren i dette udfordring, men hvad du må bruge er demolationfunktionen. Og hvis vi når 3 mål, så vinder vi. Lad os starte for det her. Vi tager Urban Central for det her. 3 mod 3, bot på pro. Putte uendelig booster på alle sammen undtagen for mig. Okay så, jeg har sørme ikke spillet det her for 2 år i går, så jeg skal lige være vant til kontrollerne igen. Crap! Lad dragen få det her for helvede! Jeg var på vej til at sige, at det var antiklimantik. Heldigvis ikke. Og tak for det. Den. Jeg speedmodeller kan ikke engang gøre det for mig. Kom så. 3 mål med ingen gang boost. Kan vi gøre det her? Det tror jeg nok, vi kan. Hvis vi lige kan ramme ind. Yeah! Stop it! Sådan, tak for det. Okay, så vi... Okay, tak for det. Og så Mountain, det var ikke for at lyde sarkastisk. Bonk! Lige mod Mountain. Au! For helvede! For sakes, mand! Og du var den eneste overlevende bjerg. Ham bjerg der, han skal sgu da få noget betalt. Rundetone. Heldigvis ramte den lige over for os. Sådan! Nej, for helvede! Yeah! Så er Mountain sgu slået nu! Så, for helvede, Gavin. En sjov ting er opdaget med Rocket League's computerspillere. Så det er sgu da virkelig, virkelig godt at lave nogle jokes om det. Gavin, det lille f***ing skud der, ven. Sådan, shot on goal. Nej, pis. Tak for det, Chunker. Lige mod vores mål. Jeg burde lige ikke engang kunne skyde den. Ha! Så den gav jeg Mountain. Bjerg. Okay, denne gang skal vi huske at skyde fra syden. Det ser jeg normalt ikke i starten af en Rocket League match. Specielt når jeg ikke engang kan bruge Rocket League Storm. Den skues næsten direkte i vores mål. Nej, pis! Jeg var tæt på, mand! Ja, alligevel var jeg tæt på. Gud, det her er sjovt. Helt klart er det sjovt. Og nu skal vi smække de orange rov endnu hård. Det er min opkald for Rocket League. Men en ting jeg lige har tænkt over i går. Hvad er der for nogle karakterer, eller hvordan styres Rocket League-verdenen? Jeg mener, er denne her verden egentlig på jorden, eller er der mennesker? Jeg ved, at der er publikummer, men de er faktisk virkelig små cirkler. Ligesom, hvad er det her for en verden egentlig? De folk, som styrer RC-bilerne, er bare sådan kæmpe giganter uden for den her klokketårn og andre stadioner. Hvem ved? Der er meget mysterie til Rocket Leagues univers. Fuck, jeg kastede faktisk min controller til siden. Det var tæt på, hvad fanden lå på gulvet. Holy crap. Så er der en chance, vi kan få en 3-0 her. Det vil være fuldt perfekt, mand. Handicapo Turk, han kommer lige her. Pis. Ja, jeg kalder ham her Bigfoot for Turk. Tusk. Så er jeg sgu en blanding med Merk og Tusk. Og Merk lige for sådan et niveau, det er bilmodellens rigtige navn.
Eventyrene om Terry. Piss. Det var en god en, Zappy. Åh, Viper, man. Save block. Corona-block, eller hvad? Alt coronaen, der var bevaret tilbage fra Rocket League's univers, og skulle have faldet i en hel kasse. Og så kan vi se, hvis vi kan score. Åh, yes. God timing. Sådan. Piss, for. Corona-block for helvede! Du fik klokken til at gå amok. Og der kommer du frem. Tak for det, Boomer. Nej, du er meget destroyeret. Jeg mente også, at du blev sarkastisk, da han kommer alligevel frem om et sekund. Sådan, Tusk. Nu er der fandme ikke så meget tilbage. Lad os gøre det her. Vi kan klare det. Kom så. Nej, for helvede. Nu er det for alvor. Og safe. Nej, Viper. Okay så, folkens. Vi mangler kun et point, men de her mangler også kun en. Hvad jeg så beslutter, er, at vi gør det her old school. Kom så. Lad os gøre det her. Min Mega Man X-musik er klar. Den er klar. Den spiller nu, når jeg spiller. Kom så! Okay, lige på en karton. Epic save! Let's freaking go! Oh yeah! High five, my buddies! Yeah, they were fantastic! Holy shit, man! Wow! Og det lige der var historien om, hvordan Team Atmospark vandt en handicap-udfordring. Og nu fik deres lov endelig raketboosteren tilbage. Det var sørmer også en fantastisk eventyr, man. Fuck, jeg havde det sjovt med den udfordring, som I kunne tydeligvis høre i mit stemme. Men så skal vi lige se, hvad jeg vil lave til næste gang om starten af december måned. I det næste videospiludfordring skal vi til at spille mit yndlings PlayStation-spil, Infamous, med Cole McGrath, den lyningsskydende superhelt eller antihelt. Vi skal til at spille Infamous på min første computerredigeret videospiludfordring, som kommer om, så glæder jeg til det. Hvis I nyder denne her fantastiske Rocket League-udfordring, så kunne I give det en like. Og subscribe. Og så ses vi alle sammen til næste gang. Vi ses.